5 dage, 4 dage, 2 dage, vi glemte 3, 1 dag. Tada! Hejsa! Jeg er lige nødt til at fortælle jer noget. I har nok lagt mærke til, at der har været nogle nedtællingsvideoer her på det sidste. Og mange af jer har tænkt, har Ben fødselsdag? Er der aliens? Server? Men der er ikke rigtig nogen af jer, der har tænkt, at det rent faktisk er. Jeg er ked af at skuffe alle jer andre, der troede, I vidste, hvad der er, og nu bliver skuffet. Men det nedtællingen simpelthen har handlet om, det har været noget lidt mere specielt unikt, som faktisk er noget, der allerede har eksisteret. Og det er derfor nok mange ting på en server, fordi jeg har hintet lidt til det før i tiden. Men det, der kommer til at ske nu, det er noget, der er ældre end serveren. Sophie og jeg har fra dags dato besluttet, at vi gerne vil lave videoer sammen igen, regelmæssigt. Hvilket vil sige, der kommer en ny kanal. En ny kanal. Elsker ikke bare nye kanaler. Jeg elsker nye kanaler. Ej, jo, det gør jeg. Så hop ned i beskrivelsen, der ligger et link til vores nye kanal, som hedder Ben og Sophie. Husk at klikke på subscribe-knappen og klik på klokken, så bliver du en del af Vince-teamet. Nu vil vi ses derinde. God morgen for skoledag, og hej.